Okay, så har vi Lars, der skal til at gøre klar til at bungee jump. Så må vi se, at man skriger på vej ned. Så går det op. Han er satme langt op, kan jeg godt sige. Prøv at se, hvor bitte han er deroppe, mand. Han er bitte nok i forvejen, altså. Hørte du det, Lars? Du så professionel ud. Ja, i forhold til de to piger, der var før, der bare spækkede rundt. Yes, så meget godt ud, så skide godt ud. Det var godt, mand. Det bliver han glad for. Det tog du som en boss, mand. Som en boss. Hvorfor er det, de skal gøre sig klar til at lade i køkken der? Jeg tror, det er for, at de ikke smadrer hovedet ned i jorden.